Nå. Hvad har du så til os i dag, James? Jeg skal give dig den. Okay. Vil du bruge den på? Jeg tror, det klæder dig. Det er også det, faktisk, det er bare nemt at snakke med piger, når man sådan er på, så kigger du ikke den direkte i øjnene. Hey, that's a babe. Jo, men jeg er ikke rigtig. Fuck, der er far på dig i dag, mand. Hvad så, babe? Eller er det dig og mig i Aalborg i gaden her? Virus! Hov. Hov. Chat, efter gamermails, Riz, jeg er bricked up, kan jeg fortælle dig. Så for satan. Øj, skal mere det? Øj, vi skal også lige have ham herovre, far. Øj. Satan. Jamen, vi starter ud på, jeg fik jo til en opgave at finde en vin, som min gode gæst her, Mel, godt kunne lide. Og så valgte jeg simpelthen den mest basic white girl vin, man nogensinde kan vinde. Barefoot. Men det smager sgu meget godt. Moscata, Californien. Det smager sgu egentlig bare af slik. Så hvis I godt kan lide slik, så er der sådan en vin her, I skal have. Hvad er det for vinhus? Det ved jeg ikke, men den er fra Californien. Okay. Mm. Er det ikke et rødvinsglas, det der? Jo, vi har ikke nogen rødvinsglas. For? Fordi du ikke har købt nogen. Det har jeg da. Der er både rødvin og hvidvin derude. Er det? Jamen er det ikke champagneglas det andet? Bro, de er lige en tak mindre end dem der. Det er ikke... De champagneglas, de er jo høje. Jamen så tager vi... vi starter ud med rødvinsglas. Nej, nu fucker du druen fuldstændig op, jo. Altså, den får slet ikke sit fulde potentiale her. Det er jo bærefuld, vi snakker om. Den får slet ikke sit fulde potentiale. Skal du også have glas? Er det ikke der er tjeneren? Ja, jo. Steg vi lige med. Og hvad giver man for sådan en flaske her? Hvad står den til på menukortet nede i Bilka? Vi gav ikke 60 kroner, nej, 49 for den, tror jeg, vi gav for den. Ja. 49. Stikker vi den lige op til næsen. Så skal du stikke den op til næsen, Mikkel. Ja, det har de gjort. Okay. Han er jo foran os alle andre, mand. Der er fart på Mikkel. Jeg har fart på i dag. Og man får en kraftig duft af tilsætningsstoffer og sødestoffer og det ene eller andet. Mmm. Så det er jo virkelig lækkert. Man får ikke så meget drue, kan man så sige, men det er jo godt nok. Skal vi tage smag? Mm. Det synes jeg. Måske lige skal holde sådan her sted. Hvor kæft, mand. Altså, den sætter man kan hele mundtøjet i gang. Man kan jo sige, at den rører bare ned. Mm. Fuldstændig. Kan du lide den? Ja. Damn. Skal tage den lige her, den tæt på her også. Den er god. Kan I se? Der er også lige... er det til at fokusere, eller er James' hoved for stort? Den kan ikke finde noget at fokusere engang. Det synes jeg er en god vin, der. Ja, den er jo meget nem at drikke, kan man jo sige. Hvis man ikke lige er stor vinfan, men vil gerne alligevel imponere konen og sige, at jeg skulle lige købe vin til os i aften, så køber man altså en der. Ja. Hvad hedder det? Hvad synes du om den, Mikkel? Jeg synes, den er god. Det er en vin, du godt kunne drikke. 8 ud af 10. 8 ud af 10? Hey! Simpelthen. Hvad fanden laver du? Du står ikke og drikker af min sø. Men det er jo en vin, som man ikke skal have alt for mange glas af. Fordi altså, så man kan få lidt kvæl med den, hvis man drikker for meget af den. Bred Mikkel er den bedste Mikkel. Nå, jeg vil lige nyde den, og så må vi lige give et kald over, at... Ja, tager du den med ud igen? Det kan jeg sagtens. Skal vi lige have noget mere? Ej, jeg skal kæmpe mig ned i. Kan mærke. Jeg vil lige sætte proppen på. Nej, og skruelåg også, det må man ikke glemme. Det er altså også en bonus. Vi skal også i byen. Det skal vi nemlig. Er James tjeneren fra 90 års fødselsdagen? Ja, yeah. Jeg ringer til dig. Ved du godt, hvad man skal inden en god aften, Mikkel? Nej. Man skal sørge for, så, og som man måske kan kalde det, en forudbestilling. Du skriver lige til et par søde piger, inden du tager i byen. Fordi så øver du nemlig dine odds. Oh, og halvdelen af chatten, de er Rufus, så de ved godt, hvad odds det betyder. Og hvordan man skal have de bedst mulige odds. Sådan er det altid. Så har du sørget for at skrive til nogle søde piger for Aalborg i aften? Hey! Hvad laver du? Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jeg siger bare, chat. Det her er min første mokai og min første glas vin. Og Mikkel han har to mokajer nede og et glas vin. Jeg har lavet to mokajer, mand! Shit! Det går hurtigt. Chat, det er faktisk mig, der er bagud i dag.
Vøvs. Har du fortalt Jackson om din drukstream sidst, Mikkel? Ja, du sagde jo godt nok, at du har lavet en drukstream her for nylig. Hvordan gik den? Ja, der kastede jeg op. Satans. Det skal du altså ikke gøre i dag. Men jeg slukkede noget at slukke streamen. Nå. Så er det jo fint. Eller jeg slukkede for kameraet inden. Kameraet var slukket, og så kastede jeg op. Men, altså, plejer du at kaste op, når du drikker, eller var det bare fordi, det blev lidt for voldsomt den aften? Nej, det var bare lidt for voldsomt. Ja. Fordi, altså, jeg vil sige, det er meget sjældent, jeg brækker mig, når jeg er fuld. Faktisk meget, meget så sjældent. Og det er fordi, jeg får rigeligt med mad inden byen og efter byen. Ja. Det var på min smurf account, jo. Din streamer smurf? Ja. Har du sådan en? Kendis. Det er kun for den indre cirkel, de streams der. Det er indercirkelen. Smurf. Det er varmt. Men altså chat, det her det er bare to gode akademikere, der sidder en lørdag aften, sidder lidt med chatten, får lidt vin, lidt mokai, hygger lidt, snakker med jer, snakker ud om livet, livserfaringer, noget jeg har på hjertet, noget Mikkel måske har på hjertet. Har du noget på hjertet i dag, Mikkel? Jo, måske hvis jeg finder en sød pige. Eller dame hedder det. Det skulle du gerne bede om. Ja. Jeg skulle også gerne bede om at finde en sød pige i aften. Jeg har faktisk en veninde, der har skrevet, at hun har en pige til dig. At hun har en veninde til dig. Hav. Ja. Men altså, igen. Pige er uforudsigelige. Ja. De kan være fyldt af fup og fidus. Vi tømmer dit hus. Hænger tilbage, James. Er vinen tilpas? Den er udmærket. God temperatur. Okay. Hey. Alle chat ved, at en god aften starter ud med lidt vin. Hvad så? Ikke så meget. Jo, krillebabe med 100 kroner. Fint. Jo, krillebabe med 100 kroner, please åndbad mig for chatten. Det skal du lige tage med modsene. Åndbad mig for chatten, mods. Hvad er det for et beskidt kondom, som vi skal stykke af? Det er fordi, jeg har aldrig mødt... Jeg har også mødt mange mennesker, der bruger... Men man skal ikke bruge viskestykket til andet end rene ting. Man skal ikke tørre beskidt ting af med det. Eller tørre overflade af med det. Det skal man bruge en klud til. Real. Ja, så jeg ved ikke, hvem der har gjort beskidt. Nej. Men jeg kommer lige tilbage om 10 minutter, så... Skal du hente en mokai med herind? Ja, tak. Mokai? Skal du også have en ny? Ja. Tre mokai. Tre mokai. Tre mokai, det er der med, at vi drikker dem alle sammen, jo. Inden alle kommer. Ja. Jamen, så må de bare komme tidligt. Ja. Det er jo ikke vores problem. Nej. Det er jo ikke vores problem. Det kan ikke vores problem. Den er 20, mand. Uha. Så der er så ikke mange timer endnu. Nej, jeg synes, at tiden flyver bare afsted. Det gør den. Den flyver afsted, når man er i godt selskab. Ja. Det er det, den gør. Vi har nogle gæster på vej, chat, så vi skruer tempoet op lige så stille, når der kommer flere folk. Fordi altså, jeg ved godt, mig og Mikkel, vi er jo ligesom festdøn, men det kræver også lidt flere mennesker for ligesom at kunne løfte energien. Okay, de skriver, hvis du åbner op for den øverste knap på din skjort, så får du en luksusaften. Luksusaften? Ja, det er ligesom mig, jeg har også den øverste skjort knappet op. Men plejer du at køre med åben skjort, eller plejer du at køre med lukket? Det ved jeg ikke. Ui, slap af, hvis ikke du er chilleren sådan der. Jeg er her for Mikkel. Vi alle er her for Mikkel. Er vi enige? Der er skruelåg på. Det bliver bare sådan, at det er mere sejere. Jeg er bagud. Jeg skal bunde en nu. Satan. Magnus jakkesæt. Bro, du ligner en pianist. Bro, er du kommet for at spille klip? Ja, hvor er klaveret? Shit, mand. Okay, du dufter godt. Kæft, du har puttet parfume på, mand. Ja. Altså, par gentlemans, vi har i huset. Hvorfor er vi så fine i dag? Det er fordi, vi har royal besøg, jo. Mm. Jeg skal også sætte hårdt og sådan noget snart. Shit. Vamos. Vamos. Boy. Rammer i byen. Vi skal ramme den helt store bytur. Mikkel, han har kun været i Jomfru Anegade én gang. Og vi skal give den. Vi skal ramme en max win i byen i dag. Og jeg skal være pisse stiv, mand. Ja, tak. Mikkel på DJ-pulten. Jeg siger bare, at kunne DJ, det laver damer. DJ. Det gør, du skal lade blive DJ. Ja. Skal vi lige se, hvor god din DJ-skills er. Nu vælger du den næste sang, vi skal høre. Ja. Hvad skal vi høre? Jeg ved ikke, om folk de hører Firefly i stedet, ikke? Okay. Altså, snakker vi den her? Ja. Snakker vi den her? Ja. Jeg ved ikke, hvor folk der er... Bro! Kæmpe DJ, det der! Banger! Banger, man! Bro, høj femmer for den der! Kongemusikvalg!